Altså, da jeg var barn, var jeg meget glad for Julerup Færgeby. Så skal man tilbage til nogle af de der julekalender, vi oplevede i vores egen barndom med Vinterby Øster. Og nogle af de der dukkefilm, synes jeg personligt var skønne. Vinterby Øster, ja Vinterby Øster, det er der jeg er post. Jeg har faktisk fire yndlingsjulekalender. Og jeg tror, vi godt kan blive enige. Skal vi sige kor? Ja. Jesus og Josefine, Jul i Valhall, Absalons Hemmelighed og Pagten. Vi må blive her og vente på, at han kommer tilbage. Du har gjort, hvad du kunne. Vi får den i morgen. Jeg synes, Pagten var fantastisk. Jesus og Josefine. Det er det, fordi at, jeg synes, det var første gang, jeg rigtig husker, at jeg gad se med på en julekalender i min voksen. Og jeg glædede mig til næste afsnit. Jeg havde også en undskyldning, fordi at mine børn var små på det tidspunkt og gerne ville se det. Plus at min bror, det havde jeg så glemt. Det er lige kommet til, han lavede musik, og han var med i den også. Og jeg synes faktisk, det var noget rigtig god musik, han lavede. Altså, jeg kan godt lide det julekalender, som er jo en dansk julekalender, men som er blevet oversat til norsk. Så den sjove ting er jo, at det viser sig, at de der dukkefører, da de lavede de der Vinterby Øster, de var også så stangstive hele tiden. Så Vinterby Øster og Julerup, de er lavet i en hørm af julebryg, fordi at alle var simpelthen kanonfulde. Det har vi så ikke været. Det kan man ikke længere tillade sig at være hamrende beruset, mens man lavede julekalender. Det kunne man ikke de gode gamle 70'ere.